Det er et lille blodkredsløb. Det lille blodkredsløb starter i højre hjertekammer. Og det kan også kaldes for lungekredsløb, fordi det foregår ved lungen. Når det starter ved det højre hjertekammer, så bliver det afledet blod pumpet ud til noget, der kaldes lungearterien, som så deler det hurtigt ud til hver lunge. Efter det så deler blodkarren sig og bliver til arterioler, som ligger så tæt op af alveolerne. Og der mellem alveolerne og arteriolerne, der ligger der, så kommer der en lille luftlomme, hvor så de begynder at udveksle ild og CO2. Det store blodkredsløb. Det store blodkredsløb, det starter inde i hjertet, hvor det så, det iltede blod, det bliver pumpet ud bliver pumpet fra det venstre hjertekammer til, eller ud i hovedpulsåren, som hedder aorta. Undervejs løber, er der små sideveje, kan man godt kalde det, forgreninger, ja, hvor det så, bliver ført ud til for eksempel hoved, arm, mave og ben. Og til sidst, og så når det helt til sidst, så så deler blodåren sig i to, og så bliver det ført ned til benene. Og den store pulsåre, aorta, ligger foran ryggraden og går hele vejen ned til bækken. Ja, det var det. Så har vi lidt om hjertet. Hjertet, det er vores største muskel. Og det er ikke en, vi selv kan styre. Den fungerer helt af sig selv og gør det, vi har brug for. Den sørger for, at blodet det bliver sendt rundt i den hastighed, der er brug for, så vi ikke dør. Så det er jo godt. Der er et hjertekammer i både til højre og venstre, og der bliver så leveret blod ud til to forskellige kredsløb. Ja. Og så vil jeg lige sige, at der er lidt dårlig belysning, men det var bare lige for at nævne det. Man kan sammenligne kredsløbene med et 8-tal, hvor et hjertet det er der, hvor strengene de sådan mødes, fordi det kører nogle kredsløb, og så hjerte, og så kredsløb igen. Det var bare det. Og så har vi sådan en lille fint billede her, som vi har fundet af hjertet. Så skal vi jo lige over til kameramanden og vise det. Nej, det gør vi ikke alligevel. Ja, så er det noget med energi. Og det optager vi i vores kost. Når vi for eksempel løber en tur, så bliver der brugt meget af vores energi. Så det er, vi skal helst have en ordentlig kost, for ellers så går vi helt kolde. Og så ender det med, at vi bare spiser, eller det ikke så godt. Ja. Kør. Ja, på den lille misforståelse, så har vi glemt træningsformer. Så det er noget bøvl. Det er vores kommunikation, der bliver helt i top. Så den har vi lige misset, desværre. Der var vi jo skuffet, men sådan er det. Men ja, så har vi jo om doping. Og det kan ja, der findes mange forskellige dopingformer. Men der er jo ikke noget af det, der er godt. I forhold til fitness, der er anabole steroider det, som der er mest normalt. Men vi kender også EPO, tror jeg vi alle sammen kender, fra cykelsporten i hvert fald. For eksempel Bjarne Riis, han tog EPO, og han vandt Tour. Steroider, det kan påvirke ens sædceller, og man kan også blive meget aggressiv og få humørsvingninger. Man kommer også til at se ældre ud, og så kan man få leversvigt og blodsygdomme.